Det er mig, Kalle, der filmer. Og CP, han skal nu springe ud over det der 2 trins. Almindelig hop og no-foot udover. Og no-foot, det er hvor begge dine fødder, de flyver ud over løbehjulet. Hvis man kan sige det på den måde. Han kommer nu. Det var no-foot. Er du klar til et almindeligt hop? Godt. Lige nu er vi i Amaliehaven. Det er meget tæt på mig. Jeg bor derovre af. Nu laver han bare et almindeligt hop. Så. Det var sgu godt. Ui. Nu vil jeg prøve at lave one hand. Ja. Det er simpelthen, hvor du holder her på styret. Det gør du jo med begge hænder. Og så her, hvis nu du holder her, så er den anden hånd, den flyver den vej. Og han vil prøve at lave det nu, og han har aldrig gjort det helt. Så det bliver meget spændende at se. Gør han det? Jeg gjorde det fandme. Hold da kæft. Det er noget, jeg sgu ikke at se. Og hvad vil du lave nu? Der er meget larm på grund af det grundlovsdag. Ses derude.